Ja, det her, tror jeg aldrig, at jeg har haft lyst til. Men vi er lidt her. Nej, den gamle pige lidt her. Slutte en gang i prædiken af med at sige, det er det, du ikke har lyst til, du skal. Man skal ikke bare lade føle sin lyst. Det kommer der kun en forkælet slægt ud af, som den gamle pige, det er det, man siger. Men hvad overbeviste dig så om, at du skulle sige ja til? Jamen altså, det, jeg blev jo ringet op. Jeg har været præst i Gellerup i 26 år. Gellerup i Aarhus, og så kun afbrudt af en overlov på Færøerne i Klaksvig. Og jeg har beskæftiget mig med islam, muslimer i religionsmøder, det har været sådan mit speciale, vi har overkørt mandag. Men så bliver jeg ringet op en aften af en fra Lolland, og siger, at nu skal der være bispevalg her til næste år, og vi er ude og lede efter nogle kandidater. Nå, sagde jeg. Og jeg, sådan, så jeg tænkte, at jeg havde allerede fundet nogle navne, som jeg tænkte, det han vil nok spørge mig, om jeg kender nogen i Aarhus. Jamen, de var så nogen, der havde syntes, at jeg kunne være et interessant emne.